Velkommen tilbage til Danmark, og tillykke med resultatet i Sebring. Jo, tusind tak. Fed måde at få skudt sæsonen i gang på. Hvad betyder løbet på Sebring for dig? Jamen, at vi beviste, at vi er med i kampen. Det synes jeg også, vi gjorde på Daytona. Det blev så til en fjerdeplads, men det var meget tæt hele feltet i GT-LM-klassen. Så at vi stadig kan være med nu. Vi har jo feltets ældste bil. Og ja, at vi stadig kan være med, det er jo opløftende. Og nu er det snart om lidt Mascot DTC. Hvordan er det at være tilbage så i Danmark på lille Jyllandsringen, rent du sagt? Ja, lige nu er det lidt kedeligt, ikke? Fordi vi kan ikke køre, fordi banen er stadig våd. Men jeg håber på, at vi får nogle omgange i eftermiddag og lige for at prøve nogle af de ting af, som vi lærte ved testen på Adria her tidligere på måneden. Og hvad forventer du af denne her sæson? Bliver du mester? Jeg har prøvet på at blive mester. Jeg misser desværre stadig en afdeling. Så det bliver ikke nemt, og konkurrencen bliver hårdere og hårdere for hver eneste år i DTC. Men vi gør det bedste forsøg, vi overhovedet kan, og vi har også opgraderet kraftigt på vores testprogram og med de folk, vi har med i teamet i år. Så jeg håber på nogle gode resultater.